at vi skulle ud og cykle på Le Mans. Hvordan går det? Det er varmt. Ja. Men det går fint. Så kan vi vælge at køre bil. Så har jeg sat mig rigtig af nede ved start-mål lang siden. Og cyklet op ad bakken her til Dunlop. Det går mere opad, end man regner med. Jeg er vist for pustet nu. Til gengæld går det ned på den anden side. Her får man god fart på. Nu går vi igennem tæt Rouge. Jeg er fuld klampe her. Efter en kort nedbremsning. Men der er lidt mange bag, mok. Så nærmer vi os første chikane på Mulsanne. Det går strygende. Der var lige et kort pitstop. Vi skulle alle sammen tjekkes ud af banen, så der måtte man lige stå lidt i kø. Første chikane. Og farten er helt nede. Ja, cirka midt på Mulsanne. Vi kan se næste chikane derude i horisonten. Gennem skoven her. Det er meget rart. Nærmer vi os Mulsanne Corner med 350 km/t, og der er nogen, der har ment, at det her det skal være en parkeringsplads for smarte biler. Der må vi jo så køre ind ud omkring. Med vanlig fransk sans for arrangementer, så er de besluttet sig for, at det her biltræf det skal foregå her, hvor vi andre vi skal cykle banen rundt. I dag nærmer vi os Indianapolis for fulde hammer. 330 km/t her, ind igennem skoven. Det er rigtig fedt. Så går det op mod porticoerne. Indianapolis vel overstået. Ja, så er der lige dem her. Vi skal ind på banen igen. Så nu står vi i kø. Nu er vi igennem nåløjet. Og det sidste sving i porticoerne foran os. Før fortikanen.